Satte du den bare på pause? Ja. Smart. You clever thing. Ej, jeg stoppede den faktisk, men det gør ikke noget, der er 2 videoer. Jeg vil være træt, hva'? Bare ikke, hvordan man uploader videoer. Nu skal jeg over tuben. Jeg glæder mig til, at de ser det derinde på Mastiff Forum. Ser hvad? Ja, det der lige skete der. Optog du det? Ja, jeg opdagede det jo først, da den stod der. Jeg ved med, de spørger mig, hvorfor jeg ikke aflivede ham. Hvor er den fin. Jeg fryser. Jeg må flytte. Fuldstændig sindssygt.